Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der kommer der lige en anden Mac i træk. Jeg havde jo lovet at lave en video på Whitney Houston-kollektionen i sidste... Er det ikke sidste fredag? Jo, det tror jeg det var. Nogle gange så roder man fuldstændig rundt i det, fordi man... Ja, det gør man bare. Men ja, Whitney Houston-kollektionen. Sidste gang, der lavede jeg en på Lunar New Year 23-kollektionen. Og jeg tror bare, at vi fortsætter det her MAC-tema, fordi jeg har pynser også lidt på, at den næste fat fredag, der kommer op, det er også MAC. Men det er, fordi jeg har købt en ny foundation og en ny concealer og en ny... brow setter, som jeg tænker, jeg vil lave en video på. Jeg tænker mest, det bliver foundationen og concealeren, fordi hvor meget er der at sige med brow gel, men det er det, jeg har købt lige i slutningen af måneden, fordi jeg manglede, jeg skulle stokke op på en puder, så derfor kom jeg til at putte lidt mere i kurven, fordi så var der også nogle gratis gaver og sådan noget. Så ja, men jeg tænker, skal vi ikke bare hoppe ind i det? Jeg har fire ting fra kollektionen. Jeg har den ene blush farve, den ene highlighter farve, en læbestift farve og øjenskyggepaletten. Den var der kun en af. Men jeg mener, der var to highlighter, to blushes og et par læbefarver. Og ellers så blander jeg det sammen med den anden kollektion, og så er der kun de her farver. Men jeg ved, at den ligger inde i outletten. Hvis man går ind på MAC's hjemmeside og så i outlet. Jeg kunne måske bare lige lægge direkte link hernede, skal jeg ikke gøre det. Så kunne man få 40% på den, og det var der, jeg købte den. Ja, så jeg tænker, at jeg skal også lige bruge den der. Det her skal jeg bruge. Jeg tror bare, jeg lægger det tilbage i kassen, fordi så ved jeg, hvor det er. Jeg har nemlig også lige stillet op til haul og til skønhedsskraldespanden og til en advanced Goodiebox-video. Nu må vi lige se, hvor langt jeg når, fordi jeg skal gå om en time og et kvarter. Så jeg tænker bare, at vi hopper ind i det, ellers må jeg filme resten og komme hjem. Jeg skal bare til behandling over på Ballerup. Jeg starter lige med lip primer. Hvis I vil vide, hvordan alt det andet, jeg har på, så gå ned i, hvad hedder det nu, beskrivelsesboksen, og så kan I se, hvad jeg har på. Der skriver jeg det altid. Også kjole og smykker og det hele. Og nu ved jeg, hvad jeg glemte. Jeg glemte at tage tape med. Nå, det må jeg lige hente bagefter. Det er godt, man kan klippe i det. Men, lad os starte med blushen. Det er Whitney Houston. Den er sådan lidt, mørk peach, men alligevel med en lysrød tone. Jeg synes, den minder, uden at der er helt så meget glimmer i, så synes jeg lidt, den minder om i virkeligheden. Når man kigger på den, jeg kan jo kun se det i virkeligheden, jeg ved ikke lige med, hvordan på kamera. Så synes jeg, den minder lidt om Nars' orgasm, men bare mere mat. Jeg synes, farvetonen er der henad. Så jeg har lige sat alle mine børster herop, så jeg kunne have dem alle sammen. Men vi starter bare at se hendes autograf er nede i. Og skal lige sige, hvad det er for en, hvis nu det er den, der er to af. Nibis Pink Rose. Og jeg var lige inde og researche, hvor meget af det hedder Nibby. Og Nibby er simpelthen hendes mellemnavn, men også hendes kælenavn blandt private venner. Tror jeg fik fandt frem til, at det var noget kælenavn, men at det nok også var noget, hun hed til mellemnavn. Men jeg researchede lige lidt, og jeg håber, det var rigtigt, det jeg fandt frem til. Fordi nogle gange, så kan internettet jo altså godt lyve lidt. Ej, den er flot, bare helt noget helt andet. Men ja, hold da op, den er flot. Ej, farven er bare fantastisk. Ja, der er faktisk også lidt... glimmer i. Den er bare ikke helt så glimret som Nars' orgasm, men jeg synes farven er derhenad. Altså farvetonen er derhenad. Ej, den er godt nok flot. Og
sig en lille smule på næsen og resten, og så er vi good to go. Ej, den er virkelig, virkelig flot, og den ligger rigtig pæn. Man behøver ikke at bruge så meget. Jeg har bare puttet sådan et, gjort sådan der, to gange, og så på. Så det er jeg rigtig glad for. Nogle gange kan jeg godt lide produkterne, at man kan bygge dem op. Men nogle gange kan jeg også godt lide, ikke at de er alt for intense, fordi så føler jeg det svært nogle gange at styre det. Men noget, hvor man også bare lige skal dutte en gang eller to, og så er det det. Så ja, det er jeg rigtig glad for. Skal vi ikke bare lægge? Jeg sætter det her igen, så tager vi en anden børste. Så har vi highlighteren, og der er hendes, det er sådan en disco ball, og det er sådan en guld glimmeragtig med hendes signatur i, hvad hedder det på dansk? Det sagde jeg lige før, autograf, og den hedder Just Whitney. Og det er Extra Dimension Skin Finish. Og blushen glemte jeg lige at sige. Det er Powder Blush. Hvor den fra den anden, jeg brugte i sidste video, det var sådan en, der hed Glow Play. Så der var mere sådan glimmer, og den var lidt mere sådan, at den skulle bygges op. Hvor den her, det er sådan en, ligesom den der Desert Rose, som jeg har, som er sådan en standard. Det er ikke en limited edition kollektion, men det er en standard farve, lige ved at sige, en fra deres, ja, ikke limited edition. Og de er mere sådan, hvad jeg har erfaret, mere, lidt mere pigmenteret og lidt mere sådan, hvor at Play Glow, det er det, eller Glow Play, der har jeg prøvet den fra New Year kollektionen og fra, hvad hedder den, Cherry-kollektionen 2022. Og de lidt mere sådan skal arbejdes op og har lidt mere sådan, som navnet siger, glow i sig. Men ja, det gør ikke mig noget, og det er derfor, jeg godt kan lide at have sådan lidt forskelligt, fordi så kan man sådan, hvad hedder det nu, sådan hvad man er i humør til, ikke? Nå, det behøver måske ikke at bruge det lille spejl, når jeg sidder med det store her. Så er det highlighteren. Ej, den er også flot. Men den skal arbejdes i gang, kan jeg godt mærke. Skal vi prøve at se her. Jo. Det skal den da. Sådan der. Men den er også sådan lidt mere guld. Altså den er lidt mørkere i det, end nogle af de andre, jeg har. Den er lidt mere over i sådan en Becca's Champagne Pop, vil jeg sige. Hvad hedder det nu? Ja, det synes jeg. Og så kan man bare se det der glow, ikke? Så det er virkelig, virkelig flot. Og den er virkelig fin. I, altså. Åh, jeg elsker nye makeup produkter at sidde og lege med dem. Nå, nu er det, jeg er nødt til at hente noget tape. Jeg har bare taget sådan en almindelig tape. Jeg ved ikke, om man kan få sådan noget specielt makeup tape, men det skal jo bare sidde, så jeg kan lave en linje, så jeg ved ikke, hvor meget det behøver at være sådan fancy. Lad os se her. Det var måske lige langt nok. Jeg tror lige, jeg tager et nyt stykke. Okay, det stykke var lidt bedre, men det er godt nok ikke noget særligt godt tape, jeg har. Det er også mega dårligt, når man skal pakke gaver ind, må jeg ærligt indrømme. Jeg tror, jeg skal have fat i noget andet næste gang. Jeg skal lige se her. Og så skal det jo sidde nogenlunde samme sted. Det gør det også. Ja, det er sgu lige lidt svært. Og nu skal jeg også have. Jeg har nemlig fundet de farver, jeg gerne vil bruge. Så jeg skal lige have min iPad, fordi jeg filmer også noget på min telefon.
Jeg håber, at jeg snart har til det der kamera. Nu har jeg lige noget andet den her måned, jeg skal købe. Jeg lod min kæreste en ny hardball gun, så han kan komme ud og spille nu. Det vil være sommer og forår. Og så efter det, så skal jeg spare op til kameraet. Der er stadig lidt penge tilbage, når han har fået hardball gunnen. Så ja, så nu må vi se, og jeg håber måske også at få lidt tilbage skat. Man skal aldrig regne med det, fordi nu har jeg været inde og kigge lidt. Og jeg tør bare ikke jinxe det, fordi der er sådan en forløbig, hvad kan man sige, sådan en forløbig, hvad der skal være, om der kan sgu nå ske så meget, de kan regne. De skal jo lige regne på det og sådan noget igen, tror jeg, fordi det ikke er den endelige, hvis man kan sige det sådan. Men jeg håber snart, jeg har til et kamera. Okay, det blev en længere snak om alt muligt andet, men jeg skulle bare lige finde nogle pensler her. Og jeg tænker, at vi starter med lige, I kan se dem. Prøv at se her. Her har de gjort det, jeg snakkede om i sidste video. Jeg kan måske lige linke den der New Year, Luna New Year, så kan I høre, hvad jeg snakker om. Men det er det der med at skrive navnene. I nogle af dem har de bare lagt sådan plastikpapir oveni, hvor de så har skrevet navnene. Det er sådan lidt irriterende, fordi så skal man gemme det, og hvis plastikken så bliver væk, så har du ikke navnene. Men her er det jo fantastisk, de har gjort det. Og vi skal starte med Nibis Sand Dust, og den tager jeg bare lige på denne her. Fordi det er bare lige sådan en, for at lave sådan en base, som lige er blevet sat lidt. Hvad er det egentlig? Ja, bare lige for at sætte det. Yes, så har vi Nibby Melons, som er den brune her, som jeg vil bruge i globulin. Jeg tror egentlig bare, jeg bruger det her spejl. Det er bare lige til at definere globulinjen og skabe sådan lidt kontrast, fordi der kommer noget hen over. Så. Det er bare lige for at skabe lidt, som sagt, kontrast, så jeg tager bare lige den her til lige over. Ej, okay, jeg kan slet ikke se, hvad jeg laver. Kunne jeg godt lige se. Jeg skal sætte mig sådan, som jeg plejer. Nå, ja, så skal vi have fat i den, der hedder Nibby's Grape. Og det er... Nå, okay, jeg var lige på en helt anden linje. Jeg var sådan, der er sgu da ikke noget, der hedder den farve. Nu har jeg den. Nibby's Grape, som er den der nede. Jeg skal måske lige over i lyset. Jeg hader at filme i sollys, men ja, det er jo lige sådan, det bliver i dag. Ja. Jeg kan bedst lide det, fordi jeg også skal filme videoen til i dag. Og den ligger jeg simpelthen bare... her over. Det gør ikke noget, den kommer lidt ud, fordi jeg har planer om at lege lidt her. Det er blandt andet derfor, jeg satte et stykke tape, fordi jeg kunne godt tænke mig, at den kom lidt ud, ligesom der i sidste video. Den her børste er altså meget god til. Det er bare sådan lidt og bygge farven lidt op her, sådan så at den nogenlunde ens. Kan I se det? Ja, det kan I nok godt. Altså det her over, der er jeg altså lige nødt til at vinkle det, så jeg kan se det i lyset. Så det kommer I altså ikke lige til at se så meget af. Det er også fint nok.
Jeg tror lige, jeg vil bygge det lidt sammen, og fordi det her det er lidt mere vanskeligt. Så det tager ikke bare lige 5 minutter, det tager lige lidt længere tid. Og så tror jeg bare, jeg vil vende tilbage, eller så tager jeg det med. Det ved jeg ikke lige nu, så vil lang videoen bliver. Tror jeg, jeg fik lavet det, som jeg gerne vil have det. Og jeg tænker også, at jeg kommer lige til at rengøre det lidt bagefter. Men så tager jeg den, der hedder Nibis Platinum, som er den der. Det er sådan en mørke, lille, blå, glimmer-agtig. Og så tager jeg lige den her lille en, og tager den der Nibis Grape lige og kører ned langs de nederste vipper. Så. Og så tror jeg godt, vi kan fjerne det. Nej, det kan vi ikke, fordi at jeg havde planer om at lægge en liner. Det er første gang, jeg skal bruge den her Huda Beauty liner. Så nu må vi se. Nå, jeg må lige fjerne det her, og så fordi det blev overhovedet ikke særlig godt. Og jeg kunne mærke, at jeg blev lidt stresset over tiden og sådan noget, fordi det ikke lige artede sig, som jeg gerne ville. Så jeg tænker bare, at jeg lige lægger det her øje uden for kamera. Sådan kan det jo ske, når man leger med nye produkter. Det er det andet øje også lige lavet. Nu hiver jeg det her af. Og så tror jeg lige, at jeg vil over i den her side, og måske også lige over i den her side, lige touche op. Jeg skulle nok have lagt øjnene før blush og highlighter, men det var først, da jeg var gået i gang, jeg tænkte det. Faktisk lige en lille concealer til at lægge herovre, fordi jeg skal jo lave det. Det blev bedre. Nu tænker jeg, at vi lægger de her ting væk. Jeg lægger lige noget mascara, og så vender jeg tilbage. Så har jeg lagt mascara og taget noget setting spray på, og nu vil jeg gå ind med den, jeg har, der hedder Nibis Foresty Red, tror jeg. Farven er, at det er sådan en mørkerød en her, og jeg tænker bare, at jeg vil putte den på, og så vender jeg tilbage. Så det blev ret flot af, at jeg ikke har brugt lip liner, synes jeg faktisk. Ja, men jeg synes også, det er lidt nemmere med sådan nogle mørkerøde farver og sådan lidt røde i det. Så om man ved, hvordan man skal styre dem og sådan noget, ikke? Men i hvert fald, det var faktisk alt, jeg havde. Jeg klipper selvfølgelig lige noget af alt det, eller ja, det har jeg jo set. Jeg har lige klippet nogle af alle de der fejl ud, og at jeg lavede øje nummer 3, hvis man kan sige det sådan, fordi det er ikke... Det behøver I ikke sidde og blive kedet med. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må man gerne huske at give en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke at følge med i livet bag kameraet, så vil mine sociale medier, som altid har skrevet i beskrivelsesboksen, og ellers må jeg have dejligt til at ses igen. Hej!